Gabriel Lundberg, også kendt som Ife fra Falcon. I er lige kommet op i ligaen fra første division, hvor du har været vant til at spille. Og så kommer du med på landshold, hvor du har fået en god gang træning forud for næste sæson, dog uden at blive udtaget første omgang. Hvordan er det så at komme med her til den sidste kamp, hvor Christian Benson han må udgå med en skade? Det er super fedt. Hvad kan jeg sige? Jeg føler mig velsignet, at jeg har fået lov til at få den mulighed for at træne eller for at spille den sidste kamp med de erfarne landsholdsspillere. Og så da jeg fandt ud af, at jeg kom på banen, det var endnu mere en dejlig oplevelse, så jeg kunne få lov til at vise folk, hvad jeg kan. Og det er selvfølgelig min ambition om, at jeg kan gøre i fremtiden. Du kommer ind og får ret hurtigt en scoring også. Hvad giver det dig? Er det et ekstra boost, du bare lige får der til at komme i gang, eller hvordan? Det er et rigtig, rigtig stort boost. Det fremmer selvtilliden lige med det samme. Du har været ude i halvanden kvart, og så kommer man ind og scorer lige med det samme. Og så ser man, at alle fans, der gør mark. Det er jo den bedste oplevelse, man kan få, når man er den yngste spiller på det her landshold. Når vi snakker om landshold, nu har du opnået at komme i ligaen med dit hold. Det er sådan en ting, der venter dig her i fremtiden. Men hvad er dine ambitioner, når det gælder landsholdet? Min ambition er i fremtiden at komme så langt jeg kan, og dermed der mener jeg, at om jeg kan prøve at blive en af de bærende spillere på landsholdet om nogle år. Der er ikke så meget i det. Det er det, jeg prøver på. Jeg håber, at vi kan nå så langt som muligt, og jeg som sagt kan blive en af de bærende spillere. Hvad har været den bedste oplevelse, du har fået med det her landshold, nu hvor du har været afsted med dem både i Brøndby og i Aalborg og i Island, for den sags skyld? Det er helt klart været træningen. Træningen har gjort mig meget bedre. Vores koncept med landsholdet, som trænerne har haft med for Finland, det har gjort mig til meget, meget bedre sportsspiller. Og så er det, at jeg får lov til at træne med de bedste spillere i Danmark, det har gjort mig mere erfaren.